Her har vi så receptionen med fine sæder og fjernsyn, lidt mat, polsk morgenmad, kaffe og te. Helt fantastisk. Bare for 130 zloty. Og så kan vi gå ind her. Selv der er nogen i Barcelona. Her. Helt fantastisk. Kan man se lidt om morgenen. Så er der sauna. Sauna ind her. Så er der sakushi ind her. Ja, det er bare 100 dejligt. Ja. Og det får du på 130 zloty. Helt fantastisk. Så er der bytte terrasse der. Helt fantastisk. Så, nu går turen til Berlin. Og så går den til Danmark. Så håber min søster sætter kaffe på. Jeg håber, I nyder bælterne. Det er bare at tage en tur. Resten kan I hente på hjemmesiden min. Ha' en fortsat god dag.